Vi prøvede med den her slags video sidste år, og det gik faktisk ganske udmærket. Så i dag, der skal vi endnu en gang lave FC 24 Ultimate Team Sæson 1 Awards. Og vi har to gæster med, dem vil jeg præsentere lige her. Vi har nemlig JK FIFA nede til venstre. Rigtig flot billede af dig. Velkommen til, JK. Tak. Det er et flot billede, du har fundet. Det er også det, jeg overvejede at sende til dig, hvis det var. Ja, og så har vi Krause, som I kan se i midten. Krause, velkommen til dig. Tak, første gang her på kanalen. Jeg skulle lige sige første gang, og det er... jeg var sådan 14 år på det tidspunkt. Så det er lidt tøs, at du kan finde det billede, vil jeg bare lige sige. Men, Og så spurgte jeg jo Opinji, om han ville være med. Det ville han ikke, men jeg satte billedet ind af ham alligevel. Nice. Så Opinji, vi normalt til sådan en awardshow her, så sætter man folk i sådan Hall of Fame og sådan noget. Så jeg ved ikke, om det er derfor, vi har ham med. Men det, jeg gjorde rent faktisk, det var at gå ind på jeres YouTube-kanaler, trykke ældste videoer, og så bare tage et screenshot af en eller anden af jeres. Oh, wow. Okay, give me. Men først og fremmest, så vil jeg lige spørge jer. Sæson 1 i Ultimate Team. W eller L? Hvad siger I? Er sæson 1 slut, eller hvad? Er det derfor? Han slutter i morgen. Oh shit. Jeg mangler sgu da sådan stadig 18 sejre for at få Rivals til 5 sejre for vores. For helvede, mand. Du får kun 10 for alligevel. Nå, well, jeg siger W. Jo, det har den også. Den har været W, det har den. Ja, det kan være, at vi får nogle andre meninger i løbet af den her video, når vi lige går igennem forskellige titler og sådan noget. Oh, nej. Jeg håbede på, at I ville sige L, og så skulle jeg overbevise om, det har faktisk været ret godt. Fordi jeg synes, det har været godt. Okay. Men jamen, det har det også. Det har det også. Krause og JK, de er her selvfølgelig for at debattere med mig omkring de her priser. Og det er sådan, at jeg har nomineret et par stykker i alle priserne, men det er ikke nødvendigvis kun dem, der kan vinde de forskellige awards. Det vil sige, de fire nomineret i MVP, det er ikke dem, der skal vinde. Det er bare nogen, jeg har foreslået, og så skal JK og Krause komme med deres sådan ud. Det. Er I klar på det, drenge? Sygt nok. Ja, så okay. Fantastisk, I gider at være her. Lad os gå videre til bedste promo, hvor vi har, der har kun været fire promoer. Vi har Nike-promoen jo, som, den var bare fed, Nike-promoen. Ja, den var mega fed. Den kan vi jo også bringe en lille smule over. Og ellers så har vi jo Trailblazer, var det den hed? Road to the Knockout og Centurion. Hvad synes I har været det bedste? Wow. Se, problemet her, Begge, er, at du har en, den mest pay-to-win-spiller of all time med i JK, og så har du sådan mig, der er free-to-play. Så jeg har endnu ikke, jeg har ikke brugt nogen af de kort der. Nej, det har jeg heller ikke. Nå, okay, fint. Okay. Men vi er her alligevel, Krause. Ja. Vi så på. Jeg siger Centurion. Ja. Oh, okay. Og det er simpelthen grundet, jeg mener lidt, det er den eneste promo, hvor der har været Centurion Evolutions. Så det ikke fordi de var ret gode, men i forhold til, hvad der egentlig sådan ellers har været... SBC-kortene har alligevel været lidt overpriced. Jeg sad og tænkte, at Trailblazer Callum Wilson i Objective var ikke ret god alligevel. Så var der den der Damian, det kunne jeg egentlig, det synes jeg var for fint nok. True. Var det ikke under Road to Knockout? Jo, i Road to Knockout nemlig. Men i forhold til målsætning, jeg kan ikke huske, hvad der har været i Centurion. Men jeg ved bare, deres Evos har været rimelig gode. Det er et good point. Virkelig en god pointe. Jeg går med Trailblazer. Okay, nice. Det kan jeg også godt lide. Det... jeg vil sige, noget af det, der trækker Centurion ned for mig, det er det her med iconsene. Jeg synes det der med, at der allerede er kommet OP icons ud, hvor man ikke engang har råd til deres sådan, base kort, og så alligevel så smider de opgraderede versioner ud. Det synes jeg, det er lidt for tidligt måske. Ja, det står godt. Grunden til, at jeg godt kan lide Trailblazer, hvis jeg bare lige skal komme med et argument for det i hvert fald. Kom med det. Det er egentlig bare, at jeg kan godt lide de her promos, hvor i stedet for de bare har sagt, hey, vi vælger lige de her 40 random kort, fordi why not? Så Trailblazer har jo rent faktisk haft en relevans til virkeligheden, og det kan jeg godt lide. Det her med sådan, jeg synes, altså, for det første er det bare noget nyt, det er lidt anderledes. Sådan lidt sådan, hey, det her de spillere, der er klart det godt i starten af sæsonen, lad os give dem et kort. Det kan jeg godt lide. Men det der samtidig også var, det var, at mange af de kort allerede fået IRL performance-based kort. Så vi så bare Leao igen, og Sonny igen, og Judy igen, og altså, folk der enten havde plæst dem, og falder inform. Så det var sådan et... Ja, det er fair point. Men det kommer vi jo til at se hele året, fordi jeg gætter på, at der kommer mange flere promoer også med det her med, det er nogen, der gør det godt i virkeligheden. Vi har set det før med headliners og sådan noget der. Ja. Men jeg har valgt af vinderen, det er Trailblazer. Ligesom jeg også synes. Og det var egentlig med det der argument med Centurion. Jeg synes, det har været de fedeste spillere, men... jeg synes, det var sådan for tidligt med iconsene, og så gik jeg ind og kiggede på de to Trailblazer-hold, og synes faktisk bare, der var mange low-key, sådan decent kort i alle prisklasser. Både til dem, der ligesom JK, smider million FIFA-points ind om ugen, og ligesom Krause, der free-to-play. Det var også et fint tilføjelse, at de ved Trailblazers ændrede playstyles. Ja, det var nice. Det kunne jeg godt for nogle af kortene i hvert fald. Zala var lidt uheldig, men sådan det. Hvad, Begge, hvad får jeg så for, at jeg har valgt den, du valgte som vinderen?
så får han en pris, ikke? 12.000 points. Det, var det ikke det, vi snakker om? Eller? Det snakker vi om bagefter, Krause. En eller anden form for hunderet over JK. Sindssygt. Jeg har også gættet rigtigt, ikke? Ja, godt gættet begge. Ja, tak. Nå, vi skal videre til næste pris. Vi har nemlig bedste objektivspiller. Og igen, det er ikke fordi, at det nødvendigvis er en af de fire her, fordi så havde jeg ikke valgt Wilson. Ham satte jeg ligesom ind af den her grund, at I skulle forstå, at I bare kunne vælge, hvem I ville. Men der er i hvert fald to gode her, og så er der to mindre gode. Lad os sige det sådan. Hvem har været den bedste objektivspiller, I har prøvet? Har jeg overhovedet prøvet en objektivspiller? Den eneste, jeg har prøvet, det er Callum Wilson. Okay, Krause, det er simpelthen ham, du lige har valgt at lave. Ja, nå, altså, jeg fik ham bare ved at spille, fordi mit hold opfyldte kravene, så der er sådan lidt lige til. Jeg synes faktisk, han har været decent. Okay, så det er der, din stemme går hen. Det er nok lige før i hvert fald. Problemet var faktisk, at jeg overvejede at vælge Kunja som mit level 4 pick, men jeg er fucking gambler by heart, så jeg valgte... Nej, Krause, det må du aldrig gøre som Road to Glory-spiller. I'm sorry, det fortryder jeg. Jeg fortryder det. Jeg fortryder alt ved det. Hvad siger du, J-Code? Altså, jeg vil også sige... Jeg vil altså, hvis det var mig... Nu er jeg så ikke ramt level 40, men så havde jeg... Jeg havde taget gamblerpakken, selvfølgelig havde det. Men jeg vil hellere bygge et hold rundt om Kone end Kunja. Så også fordi han er jo, han er ikke sådan 1,85 eller sådan noget, så han fylder også godt derinde. Han virker dog af en eller anden grund, jeg har ham jo, han virker mindre in-game end han er. Jeg ved ikke om det er fordi at han spiller ved siden af Grabenberg og han bare er psykostor. Wait, begge. Hvem sagde du havde? Kone. What? Så du har to koner, bro? What the fuck? Der er en rigtig sjov historie om et spørgsmål, jeg fik på stream der, men det må vi tage en anden dag. Okay, jeg er meget spændt. Prøv at forestille jer, jeg ser spørgsmålet i chatten. Hvad synes du om dit valg af kone? Og så begynder jeg jo lynhurtigt at snakke om Isabella, og det var ikke det, han mente. Okay, det er fucking godt. Åh, det er fantastisk. Okay, fair. Ja. Det kan jo være, det faktisk var det, han mente, og så... Nej, det skal han bagefter, det ikke var. okay, så er det også vældig. Nå, det er godt. Jeg har valgt en vinder. Ja, og jeg lærte det. Det er selvfølgelig ikke den rigtige, jo, men jeg skulle jo vælge en eller anden, men jeg har valgt Kunja. Ah, okay, fair. Og det har jeg, fordi jeg sådan, det er det der med recency bias, ikke? Nu her med Centurion Evolution, hvor man har kunne lave Wang og Pedro Neto. Da de to, de kom ud, så tænkte jeg, nej, jeg gad godt at have Kunja. Åh, oh, wow, fordi, ja. Åh, oh, ja. Hvem skulle man ellers linke dem op med de to? De er fra Sydkorea og okay, Portugal måske lidt mere, men der kunne man godt lige have brugt Kunja som link. Yeah. True. Men folk derude skal lige siges, er selvfølgelig velkommen til at skrive ned i kommentarfeltet, hvem I synes har været de bedste i alle priserne, og så gå lige ind og se relevant podcast, fordi dem var jeg med i her i sidste episode. I kan også tjekke Krause JK's kanaler ud. Nok med shoutout. Lad os komme videre. Tak. Sjoveste kort, den havde jeg også med sidste år. Der var det sådan lidt nogen anderledes spillere, der var ham der inform Smududov og sådan noget der. Men her der har jeg altså valgt nogle af de spillere, som jeg har prøvet, som jeg synes var sjove. Jeg har Neymar, Rashford, De Bruyne og Nkunku. Men jeg er sikker på, at I har nogle andre. JK, jeg ved, du har prøvet det her Champions League Saka-kort for eksempel. Kunne godt være, det var et af de sjoveste, du har prøvet. Ja, det var ham, jeg havde i tankerne. Ja, Krause, du har spillet meget karriere. Det kan være, du har nogle derfra. Det er også... Jeg forventer shout-out til målmand Giroud her. Altså, det må have været top sjovt. Og det var faktisk også bare fordi, jeg synes videoen blev mega fed, og han var oprigtigt, no joke, vanvittig. Ja, jeg har mødt ham, han er faktisk decent. Ja, så det er lige for det havde været mit shout faktisk. Men hvad siger du, Joko? Er det Saka, der har været? Ja, det er Saka, jeg har haft det sjovest med. Altså Neymar, og jeg har ikke engang prøvet Vinny så meget, men det har også været ret sjovt. Men Neymar, det er også fordi, der har jeg også bare haft, jeg fik ham tidligt også på min Road to Glory. Mm. Og det var sådan, i de totalt lave divisioner, du kunne jo bare gøre alt muligt med ham. Ja. Så, og så havde han det der trickster, som var fuck nice. Så ja, Mina, jeg tror stadig, jeg giver den til Saka, fordi det føles fedt at score med ham. Jeg ved godt, jeg havde bare ikke forventet, at han var så god, så det hjalp nok også. Godt. Jeg kunne godt forestille mig, at han var syg god. Saka. Det var han faktisk. Han er så afsted 200.000 siden solgt ham, så det er sygt. Det er trist. Trading med JK. Come on. Men Krause, du går med Giroud, eller hvad? Ja, jeg overvejer lidt Giroud, men han er mit honorable mention. Hvis jeg skal gå med sådan lidt basic pick, som jeg oprindeligt bare har haft det mest sjovt med, så er det bare Sons almindelige guldkort. Sons almindelige guldkort? Jamen, der er bare et eller andet over at være en fucking rat og bare grøn time finesse 40 meter udefra og se den flyve op i krogen. Det kan jeg er jo virkelig ikke gode venner med Son, og det kunne jeg ligesom fornemme. Nu så jeg kun én kamp med JK i weekenden, hvor han havde lige lavet Player of the Month Son. Der var han heller ikke gode venner med ham i den kamp. Så lidt modigt at smide ham ind i, synes jeg. Men fair game. Jeg har valgt den sjoveste spiller, jeg har prøvet, det er Neymar. Jeg ved ikke hvorfor. Det var, igen, jeg tror, jeg brugte ham den allerførste VL også, hvor folk ikke var så gode, hvis vi skal være helt ærlige. Så
Ja. Man kunne bare undulere folk fuldstændig med ham. Ja. Men jeg synes, det er nogle fede valg, I har taget også. Og det her, det var selvfølgelig også den mest sådan subjektive titel, fordi at vi har det jo sjovt med forskellige spillere. Så vi tager vinderne, som er Son, Neymar og Bukayo Saka. Så har vi mest irriterende modstandere. Der må jeg altså også have nogen. Oh, wow. Det her det er med 100.000% sikkerhed de fire spillere, jeg hader at møde allermest. Det forstår jeg virkelig godt. Det er nogle mega gode picks, det der. Hansen har jeg ikke rigtig mødt, men de tre andre 100% enige. Ja. Og normalt så plejer jeg ikke at tage icons med i de her nomineringer, fordi jeg ved ikke, jeg synes at icons er lidt kedeligt, men blank, jeg kan slet ikke tage, altså jeg er instant rage quitter nærmest, hvis jeg ser ham på modstanders hold. Ja. Det er så tæt på. 100%. Ja, jamen jeg får da også bare trauma at se på dem. Er der ikke en kategori, der hedder bedste SBC senere? Det er der. Okay. Fordi JK, du er jo SBC-manden, husk at følge mere JK, hvis I vil se ham lave alle SBC'er. 100%. Nå, jamen, altså jeg vil også sige, blanker Van Dijk, men nu havde jeg også lige en draft i går, bro, det der nye Tomori-kort der, fy for satan. Er det rigtigt? Ej, jeg kunne ikke gøre noget. Du bliver skuffet over en af kategorierne senere. Så. Oh, nej. Det var hans nye kort. Hans normale kort har jeg jo haft. Det er jo stinkende, ikke? Ej, det ligger mellem de to. Blanker Van Dijk. Ja, det gør det. Ja, jeg er helt enig. Man føler bare, det er sådan en mur, ikke? Som man ikke kan komme igennem, uanset hvad. Ja, også fordi der er ikke nogen offensiv. Jo, der er nogen, der selvfølgelig bare bedre end andre. Jeg hader. Jeg er ikke et eller andet, der er Griezmann, der er sgu irriterende. Ja, han er deroppe. Jeg mødte også meget hende der Oshuala i sådan lige starten i hvert fald, og hun var også hun kørte mig rundt hver eneste gang. Nu når JK levner Griezmann, vidste I godt, han er faktisk den spiller, der er blevet brugt allerflest kampe. Det var FC 24. Jeg har også selv haft ham, fordi jeg fik ham tidlig låst, men jeg synes bare ikke, han var så god. Nej, så synes jeg tit, det er med sådan nogle spillere her, som er gode, når man møder dem, men de er stinkt, når man bruger dem selv. Ja, det er rigtigt. Kender. Jeg tror faktisk, jeg går med blank. Mm. Ja, forståeligt. Han er også den... Problemet er, han er nemlig den mest irriterende modstander, det er jeg enig i, men Van Dijk møder jeg bare oftere, så det er sådan oftere, jeg tænker, fuck Van Dijk. Jeg skulle til at sige, jeg synes, jeg møder blank hele tiden. Som om den dag, han kom ud, så var det bare, alle fik ham bare instant gratis. Udover mig selv. Ja, jeg har skørt ham sgu heller ikke. Jeg fortryder det også. Jamen, jeg holder også på blank 100% her. Jeg vil sige, skud ud til Hansen, og så faktisk Krausen, nu når du lige nævnte sådan før, overrasket over, at jeg ikke har taget ham med i stedet for Haaland måske, fordi ham bryder mig heller ikke om at spille mod. Jeg kan ikke lide det. Selvom du rykker keeperen, så går den bare ind over. Ja, præcis. Det er rigtigt. Men jeg har også valgt blank. Og det bliver den første og måske eneste icon, der kommer til at vinde sådan en pris her, fordi jeg gider ikke se på dem mere. Han vinder sikkert også bedste SBC senere. ja, det kunne han faktisk godt. Nu du siger det på den måde der. Han er i hvert fald... Han er der et sted, men han er ikke lige nomineret her af dem, jeg har taget med. Men jeg har nævnt i bedste SBC-spillere De Bruyne, Rodrigo, Ødegaard for JK's skyld, og så sådan. Men der er jo selvfølgelig mange SBC'er, og jeg må bare være ærlig og indrømme, jeg har sgu egentlig ikke lavet særlig mange. Nice. Jeg har lavet et par stykker. Jeg har lavet en del. Det har du. En af mine yndlings, han kunne godt have vundet. Men han lige scoret til 2-0 mod Arsenal, og det kunne du, så nu får han den ikke. Han er ellers fucking god, men fuck sake. Nå. Oh, wow. Det kunne være, at de skulle lige... Ødegaard på banen, så. det kunne da egentlig godt være. Jamen, hvem fanden har været den bedste? Han er også bare dyr. Det synes jeg skal trække ned på sådan. Ja, enig. Ja. Han er fandme stadig god. Er han sådan, synes du, han er bedre end Rodrigo? Ja, Rodrigo, han havde det der, se mig, jeg skal lige vise mig til at starte med. Nu har han fandme fra. Okay. Ja, okay. Det er bare, altså Sons, han har begge benet, og den finesse er ulækker. Altså du prøver ikke engang time, mest fordi det kan jeg ikke, så jeg prøver, men det sker ikke. Jeg synes også sådan en som Kubo faktisk, at et honorable mention, jeg vil bringe op i hvert fald, hans play of the month, også fordi bare, han er well priced, synes jeg. Ja. Jeg tror også, grunden til, at jeg ikke har tænkt over det i forhold til Kubo, er det ikke fordi, han fik det her kort, Trailblazer kort også, som var billigere end SBC'en, kan det ikke passe? Det endte i hvert fald være lidt efter. Ja, så jeg var sådan lidt... jeg har faktisk ikke tænkt over ham, fordi jeg troede bare, man kunne købe ham billigere på markedet. Ja, men godt shout alligevel. Det er du også, sådan ser jeg også ret i. Well, den eneste SBC, jeg har lavet, det er Declan Rice, og han har været fuldstændig vanvittig. Og han var lort for mig. Nå, mener du det? Ja, jeg synes, han er så ringe. Jeg synes, han er så tung. Ej, han er så fantastisk for mig. Så kan I jo slås lidt om ham. Jeg har valgt Kevin De Bruyne, og det er fordi, jeg blev nødt til at tage en spiller, som jeg jo selv havde lavet. Og jeg har kun lavet Declan Rice, Kudus og Kevin De Bruyne. Og der var Kevin De Bruyne faktisk den bedste. Men jeg kan godt lide, at du lige nævner Kudus, JK. Ikke fordi han har scoret mod Arsenal. men ham synes jeg faktisk også er virkelig, virkelig god. Og plus, at han forhåbentlig, inden alt for længe, bliver 87 rated. Så kan vi jo hygge os lidt
lidt ekstra med ham. Åh, oh, ja, det er rigtigt. Ja. Men der er ingen af jer, der har lavet Kevin. Nej, det jeg var sådan lidt, det var dyrere end hans normale kort. Jamen, er det ikke også bedre? Eller oh, skal det er det jo, det er det jo nok. Altså, fordi han har bare lidt mere defending og lidt mere, altså 8 med pace. Ja. Men jeg har sjovt nok ikke prøvet, så jeg ved det ikke. Det var for tidligt også for mig til at kunne lave ham overhovedet. Ja, han er i hvert fald god. Jeg kan også, at jeg har spillet 250 kampe med ham, så hold da kæft. Jeg synes han er meget decent. Men lad os komme videre. Mest overvurderede spiller i år. Wow, du har ham faktisk. Okay, du har ham faktisk. Se, hvem der står der. Shit. Og det er jo selvfølgelig også, jeg har ikke prøvet det der Griezmann-kort, jeg tog bare lige hans bedste kort, der var der. Men jeg gik nemlig ind og søgte på, hvem der var den mest brugte spiller i FC 24, og der kom Griezmann op, og så tænkte jeg, ah, så er man overvurderet. jeg har brugt ham, og så god er han ikke. Okay. Jeg tog Modi, der må jeg indrømme JK, jeg synes, du har en valid case i forhold til det der med, det her, det er hans nye kort og guldkort. Jeg har også kun prøvet guldkortet. Ja, det har jeg også, det skulle jeg ikke røre igen. Så mødte jeg ham, og det der kort i draft, at det var GG. Ja. Jeg tror, det er, fordi hans passing er så lavt. Det er, som om han ikke kan... Han kan ikke tæmme en badebold, og han kan ikke lave en aflevering på 2 centimeter. Nej, så er det svært. Men hvad siger I her til dem her, og hvem har I ellers? Enten selv eller mødt, hvor I tænker? Jeg vil sige, at dem her... Der... Jeg vil sjovt nok ikke give den til nogen af dem her. Nej. Nej, det vil jeg ikke. Jeg ligger lidt på... Altså, kommer det an på pris? Nej, det er jo bare mest overpriced, så. Ja, overvurderet, det er sådan, dem der har et ry for at være, de er virkelig gode, og så når du selv møder dem, så pakker du dem bare sammen. Ja, okay. Jeg har et shout. Det er egentlig ikke så meget i forhold til, at jeg møder dem, og bare lukker ned for dem. Det er mere, at jeg faktisk selv har brugt det, og jeg føler bare, at alle har snakket det her kort op. Han var endda nomineret tidligere til det sjoveste kort, men det er faktisk en Kunku. Nå? Købte til mit hold, og jeg synes bare, han er så langsom, han er så tung. Jeg føler bare, det er som om hans stats for mig in-game bare er downgraded med 10 i alt. I forhold til, at jeg hører mange andre snakke, så hørte jeg mig, så jeg faktisk overskåret over, hvor skuffet jeg var over at bruge ham. Og heller ikke, den eneste grund til, at jeg havde ham med på den der sjove liste, det var fordi, jeg brugte ham igen, ligesom Neymar, den allerførste uge. Og der var det bare som om, spillet var meget sjovere, fordi folk var dårlige, og ikke kunne finde ud af at forsvare. Så selv en Kunku, han kunne drive gæk med nogen. Jeg synes heller ikke, han er så god mere. Jeg vil aldrig have ham på et hold lige nu. Så jeg forstår 100%, hvad du mener. Okay, jeg ligger lidt mellem to. Og jeg tror, du respektede den ene, hvor jeg frygter ham ikke. Det må jeg indrømme. Det er Erling Haaland. Ja, ham har du ikke problemer med. Nej, det synes jeg egentlig ikke. Jeg synes, han er lidt nem at læse, lidt tung i vendingen. Bevares får han chancen, så sparker han også ind. Men det er sådan, hvis du bare kommer tæt nok på ham, så synes jeg, han er okay nem. Og den anden, der tror jeg også, du er uenig begge. Og det er Marcus Rashford. Nu stopper du. Så kan vi lige så godt lukke ned. Jeg synes, han er stinkende ring. Ej, det passer ikke, jo. Mener du ikke? Klaus, har du prøvet Rashford? Nej, det har jeg faktisk ikke. Han er nok en af dem, der sådan er mest overvurderet. Det tror jeg rent faktisk, fordi folk skriver det samme til mig på streamen med, at du skal aldrig få Rashford, han pivringer og sådan noget der. Men når jeg selv har ham, så er han jo en gud på to ben. Og han har bare gunet, så er det derfor, det er imponerende. Nej. Okay, fair. Altså, det ved jeg har mødt ham nogle gange, og der synes jeg heller ikke, det er sådan en, der plejer at volde mig, så de særligt største problemer. Okay, Kraus, en ved en nu, kom. Nej, begge, det kan du ikke bare sige. Men har undervurderet kort egentlig været der nu? Nej. Okay. Har det? Det kan jeg ikke huske. Jeg tror ikke, jeg har undervurderet kort med. Nå, okay. Det var sådan, jeg vidste ikke rigtig, hvem jeg skulle sådan tage med, fordi... Ja, men den kan vi godt tage. Vi kan godt tage den nu. Det er fordi, jeg sidder og bare lige kigger det her på footbind under sådan populære spillere, bare for jeg skulle se, hvor jeg var uenig. Mm. Og så er der en her, hvor jeg er fucking enig. Mm. Fordi han er så god, og han koster bare ikke noget. Og det er Tchouameni. Ja, bro. Jeg sad legit selv og kiggede på ham, og skulle til at sige det. Den man er different level. Thank you. Jeg har valgt Griezmann, bare du. Okay. Sorry, Vigge. Ja. Godt valgt. Kom med undervurderede spillere. Jeg vil gerne høre det. Tchouameni, yes. Jeg synes, Tchouameni, han er så god. Og selv til, altså igen, sådan, jeg ved ikke, om folk rater ham egentlig. Jeg synes bare, han er så god. Altså, hans normalt kort. Jo, JK, jeg har undervurderet spillere med. Okay. Den kommer nu, tror jeg. Nå, let's go! få en bums væk, mand. Det er ikke så lige, hvad jeg mener. Nu står der kraft, det er 3-0. Nej, det mener du ikke. Ej, det er Jared Bowen. Jeg håber ikke, han er på listen noget sted. Wow. Jared Bowen, han er nok så ligegyldig, som man overhovedet kan være i FIFA. Det er sygt nok. Jeg har okay. den her. Okay, let me cook. Hvorfor. Let me cook. Ja, kom. Okay. Bare lige hurtigt først, for at bringe en op, som du har på Alex Morgan. Hun er different. Jeg pakkede hende låst, og der var legit den der weekend league, hvor jeg gik 14 wins. Min cheat code var literally bare, at jeg i starten af kampen skiftede hende ind på striker, og hun scorede hat-trick hver kamp. Hun er fuldstændig crazy in-game, og har selvfølgelig også fitness plus.
trade, som jo er mega nice. Så hun er et vildt godt shout. Og så er jeg faktisk fuldstændig enig i JK's Tchouaméni. Jeg skulle legit bare have en eller anden spiller, der linkede op. Han gav bare mening at smække ind. Jeg tænkte, 4 fish rated, okay, hvor meget kan man forvente? Og han er bare en mega tank in-game, altså han er så god. Så skal I vel nå Ivo ham? Jamen jeg ved ikke, hvor stor forskel det egentlig gør, fordi han, altså, hans stats bliver jo, de bliver jo 3 plus bedre, ja. Men det er faktisk stadig ikke ret gode stats. Han føles bare i forvejen, som om han spiller til langt bedre stats. Ja. Men det er også fordi, det er jo box to box, så det vil sige, hvis man bruger ham som, jeg gætter på, Tchouaméni, han bruger I vel som 6'er. Ja. Så det er jo ikke godt, hvis man gør ham til for eksempel høj work rate. Ligesom min Grabenberg for eksempel, som er 8'er jo. Nej, så jeg forstår, godt, okay. Jeg forstår godt, hvad I mener, men det var bare lige, hvis I havde lyst, så kunne I jo det. Giver mening, ja. JK, du sagde et eller andet om Saliba til at starte med. Hvad sagde du? Nej, det var ikke bare ham, det var Kudus. Det var fordi, jeg sagde, at du skulle få den red væk, og det var så Kudus. Sorry, du blev nødt til at snakke om på et eller andet tidspunkt. Men det er 4 gode, du har frem. Ja, også fordi jeg synes sådan, Salah mange år ikke har været særlig god i spillet. Han er vanvittig i år. Ja, på grund af det der finesse. Ja. Plus, ja. Altså han er også sure, så hvis man er sådan en lille at red der, så er han altså også bare wild. By the way, hvis I behøver JK svine Salah en lille smule til, så bare se relevant podcast lidt. Men jeg har faktisk, hvem tror jeg har valgt som vinder? Alex Morgan. Jeg har valgt Saliba. Okay. Absurd god. Altså jeg har ham, jeg ved ikke hvorfor, fordi statsmæssigt bedre, så burde Varane være bedre, men jeg har spillet med lige præcis de to i sådan rimelig lang tid, og Saliba er bedre. Det synes jeg også. Okay. Det ligger op for mig, jeg har glemt at sælge Saliba. Han har bare lagt det i min klub i sådan 3 uger nu. Nice. Det er bare en lortedag det her. Nå. Det kan være, du får lyst til at sælge ham nu, hvor Arsenal er ved at tabe. Ja, han går for 10 kører nu, han gik for 60 kører, da jeg købte dem. Nå, det er ikke så godt. Hvad har vi så? Okay, så... Wait, what the... Nice! Der er gået et eller andet galt her. Hvad er så fanden? Nå, jeg har glemt at slette et slide. Jeg kan afsløre, at Mbappé blev kåret til bedste offensiv spiller. Ja, okay. Jeg er enig. Tak bro. Bedste evolution kort. Det er fandme sjovt. Og der skal jeg lige sige disclaimer, inden vi går i gang. Det er ikke deres hverken rigtige kort, art eller stats, de her kort. De var svære at finde på nettet, som deres... Men, du har Petulato i Mad Ready. Det er jo ikke engang en illusion. og hans stats, det var hans skuldkort. Ja, præcis. Hvor er det content? Det er så gennemført. I ved jo hvad. I ved det jo. Kom nu videre. Hvem har I lavet Evolution-spiller med? Kom nu. Matip. Ja. Okay, jeg har Kurzuma og Danjuma. Hvorfor har du Kurzuma? Han linkede til min kudos. Nå. Ja. Okay. Ja. Og så er jeg i gang med en Ketia. Ødelig. Så altså det bedste jeg har prøvet, der er det der Juma. Altså han er, jeg tror han er 5 i weak foot, 4 i skills. Det er sgu et godt kort. Ja, han er ikke den bedste der er. Det ved jeg godt, fordi jeg har da så se de stats Neto han render rundt med, når man får Ivo ud af ham. Men det tager fandme også lang tid. Ja. Nu er jeg færdig. Jeg er lige blevet færdig med Gravenberg, og det er altså 40 kamp, og det er det samme med Neto. Ja, nemlig. Men vi har alle sammen vel, gætter jeg på et eller andet tidspunkt, mødt Ansu Fati. Mange gange. Altså, jeg tænker også, at han er klart den mest populære. Fordi det kunne jeg også godt forestille mig. Altså, i starten, alle skulle bare have det kort. Ja, præcis. Så jeg vil nok sige, at han får nok også titlen som den bedste, for det er ham, jeg har mødt mest. Jeg har ikke, jeg har ikke mødt Neto og Jordanse og sådan nogle nørder der endnu. Så. Okay. Yeah. Well, det er det bedste kort, det skal det være. Matt Ready, okay. Pedro Neto. Nice. Synes jeg. og det er kun fordi, nu har jeg prøvet at snipe ham sådan af 4 omgange, kun lige sådan 5 minutter. Jeg kan ikke få ham, så jeg får bare sådan en lyst til at have det kort her, derfor bliver jeg nødt til at vinde. Okay, fair. Ja. Jeg pækker ham faktisk og solgte ham alle sammen. Det er sådan, det skulle jeg ikke have gjort. Men Krause, jeg har jo også spillet 277 kampe med Matip. Hvad synes du om ham? Yeah. Er han god? Jamen altså, jeg brugte ham jo altså lige i starten, hvor jeg var sådan lidt, okay, helt sikkert Evolution og sådan noget der. Så tænkte jeg, Matip, han var nok, hvis jeg smed ind. Der var der mange andre, der fik den idé, jeg også fandt jeg ud af. Og han var overraskende god for mig. Jeg har sjovt nok erstattet ham siden. Men jeg var totalt blown away over, hvor god han faktisk var i forhold til os, at Evolution var rimelig nem at lave. Så jeg synes, han er et fint shout. Fuldstændig. Jeg havde gået med Ansu Fati personligt, skal vi sige. Ja, det er også, men grunden til, at jeg ikke sådan kunne vælge ham... Nej, det er et dårligt argument, fordi jeg har heller ikke prøvet Pedro Neto. Jeg ved ikke, jeg burde nok have gået med Darwin Nunez, fordi ham har jeg også spillet mange kampe med. Men jeg synes, Pedro Neto er den, jeg lige nu har mest lyst til at prøve. Jeg har ikke så meget lyst til at prøve Ansu Fati. Så kommer vi til, jeg er rimelig sikker på, at det er den sidste.
Og der har vi MVP. Der skal I simpelthen bare fortælle, uden at tage icons med, by the way. Det er derfor, der ikke er en hullet Centurion her. Men den bedste spiller i spillet. MVP, most valuable player. Sygt nok. Hvad har I at sige? Fordi at svaret et eller andet sted er vel rimelig obvious. Men jeg har faktisk aldrig mødt Mbappe. Nej, heller ikke mig. Det er faktisk der, jeg slet ikke overhovedet. Og hvis der er en, jeg fucking hader, det er alle de der låne Ginola og Angri-kort. De er eddermame definitionen af MVP. Jeg har aldrig slået dem. Jeg husker stadig, da jeg gik 10-0 i den første VL-kval med Angri. Gode tider. God damn. Jeg mødte dig sikkert så. Ja, det gjorde du sikkert. Men okay. Krause, du må ikke vælge Mbappé, hvem er den bedste? Det skal vel være Van Dijk. Ah, det var hans guldkort. Ja. Synes du, han er bedre end... Ja, okay, I kan jo ikke lide Rashford. Der er et eller andet galt med jer. Jeg har hverken prøvet Rashford eller mødt ham før. Eller jo, det har jeg sikkert, men ikke hvad jeg har tænkt over, at jeg mødte ham i hvert fald. Nej. Det er faktisk et overraskende meget boostet kort, det der Rashford kort. Ja, det er helt sindssygt. Det er sammenlignet stats, ja. det er plus 3 minimum i alle stats. Ja, nemlig, ja. Det er helt sindssygt. Men for mig er det bare Van Dijk, for at være helt ærlig. Han er nok også det er jo den forsvarsspiller, som alle vil have. Ja, lige præcis. Og han har, jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg har valgt det her kort, fordi han har vel en inform, der er bedre, har han ikke? Ja, det har han faktisk. Den har jeg altså heller aldrig mødt. Den må jeg skulle tage på min kap, men selvfølgelig er det... Ja, Mbappé er det bedste kort. Kig på statsene, der er ingen tvivl. Ja. Jeg ved ikke om... Personligt så er jeg jo altid... Jeg har jo aldrig så godt kunne lide R9, men selv hvis jeg havde haft icons med, så ville man vel stadig have en strong case for, at Mbappé stadig var den bedste. Ja, han er jo det hurtigste. Altså kombineret med hans build, hans work rates, det hele. Ja. Han har en pakken. Og jeg er ikke sikker på, hvad han har i PlayStation Plus, men det er helt sikkert også noget. Ja, det må næsten være Rapid. Kunne det godt være det? Jo, eller kan det passe, at han fik Powershot på det her? Det er jo en Trailblazer. Jeg tror måske, han fik Powershot, og det gjorde ham bare endnu mere sådan syg. Ja, selvfølgelig. Det gjorde han også, det kan jeg også lade. Ja, hans normale har Quickstep. Mm. Så det gør han fucking hurtigt. Nej, det gør han faktisk heller ikke. Men det var sgu det, gutter. Har I andre ting I lige vil shoutout inden vi sådan slutter? Ja, Newcastle er foran 2-0 mod Manchester United. Det hjælper lidt altså. Hvad med sæson 2? Hvad siger vi? JK, nu er du jo med i det der Creator Network, så du har måske hørt lidt bla bla bla. Hvad glæder vi os til i sæson 2? Der er sgu ikke noget at glæde til der, okay. du får det til at lyde som om at vi ved noget. Vi ved jo ikke en skid. I got you. Jeg kan ikke selv komme med et svar, men jeg kan komme med et svar på din vej. Det du glæder dig mest til i sæson 2, det er Black Friday. Hvorfor det? Det er bare til at tjene skejsen. Nej, jeg kommer til at miste så mange penge den dag. Du kommer til at tjene skejsen. Kommer der en ny tøjkollektion? Det vidste jeg ikke, men det får Crofts til at lyde som om der gør. Og det er altså klip. Jeg har insight ved Daily Rooster, det er helt sikkert. Okay, jamen, for helvede, der skal bare målsætningerne. Jeg kan godt lide sådan, at der er noget, der grind for XP-mæssigt, fordi nu har jeg også mere fokus på Road to Glory. Men det skal ikke være sådan tifoer og alt det der. Du vil have packs. Jeg vil også sjove, brugbare spillere. Og ja, hvad kommer der af promoer? Det ved jeg faktisk ikke. Altså, jeg vil sige, noget af det, jeg glæder mig mest til. Nu så vi Kunja og Kone i level 40. Og vi kan jo allerede se det i morgen tidligt. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se, hvilke spillere man kan vælge i level 40. Om de som bliver lige så gode, endnu bedre. Det glæder jeg mig til, fordi jeg er også, jeg er på grinden, jeg er jo i level 40 efter 10 dage jo, så shit, man. Vi er på den, og så nye evolutions selvfølgelig. Ja, evolutions er jeg også spændt på, om vi snart får en, altså en, der giver 5 i skills. Det er det, jeg håber. En faster skiller evolution, og det må gerne altså være en bronze eller sølvspiller, der bare går derop, jeg er sådan set ikke glad. Så håber jeg jo på, at man kan blive ved med at udvikle de spillere, som man allerede har leget med. Nu har vi set Grabenberg for eksempel, men jeg sidder med Matip og Nunez, og de er altså ikke helt gode nok til at spille mere, men jeg vil stadig gerne bruge dem, fordi klublegender og sådan noget der, så de må gerne kunne få prøv at tænke, hvis der kom en evolution på et eller andet tidspunkt, hvor man sådan kunne gøre en spiller 10 cm højere eller sådan. Shit, man skærer der pæk crouch i min hero pack. Jeg sad ved at tænke, prøv at tænke Kanté, som ikke var sådan væv. Fucking hell. Det også være sjovt. Jamen så kan det være, han mister fart. Ja. Tænk en evolution, hvor en kvindelig spiller bliver til en mandlig.
Now we're cooking. I 2023 er EA Krause. Slet ikke det slagsigt. Krause, mand. Venner derude, tusind tak fordi I har set med. JK Krause, tak fordi I gad at være med. Selvfølgelig. Fornøjelse tilbage. Fornøjelse. Hvis vi gør det til sæson 2, gutter derude, 1000 likes, så er de med igen. Begge to, det lover jeg. 1000 likes, bro. Jeg får ikke engang 1000 likes. Jeg får heller, jeg får aldrig 1000 likes. Det skal ikke være nervøs for. Men, jeg vil ellers gerne tilbage, men... det kan være, det er nogen, der... Det kan være, at der er nogen, der smider et like nu, som ikke plejer at gøre det. Men, du skulle have sagt i starten af videoen. Ja, du skulle have sagt i starten. Åh, hvorfor siger I altid sådan noget? Okay. Tak fordi I ser med, venner, og så ses vi ellers bare i næste video.